Konstanten pi, eller tallet pi, er defineret ud fra en cirkel. Her har vi en cirkel, og i den cirkel har vi diameteren her. Dens længde kalder vi d. I den her cirkel, der er der også en omkreds, og det er ligesom hvis man starter afsted, og så går vi selvfølgelig bare hele vejen rundt. Den omkreds kan vi kalde O. Så er det faktisk sådan, at forholdet mellem omkredsen og diameteren, hvis man dividerer det med hinanden, altså omkredsen divideret med diameteren, så får man jo et eller andet tal. Det tal, det er pi. Og det vil altså sige, uanset hvilken cirkel man er fat i, omkredsen divideret med diameteren giver pi. Det er en matematisk sammenhæng, og ud fra den sammenhæng, som altså vi har her, så kan vi jo opstille en lille formel til beregning af omkredse i cirkler. Fordi tager vi nu udgangspunkt i vores lille sammenhæng her, som defineret pi, så kan vi jo gange med diameteren d på begge sider af ledetegnet, altså gange der og gange her. Jeg skriver lige op hernede. Diameteren gange pi, det er lige med diameteren gange højre side, altså en brøk, der består af omkredsen heroppe og diameteren der. Og nu kan vi se, at når man ganger med d og dividerer med d, så går det ud. Og tilbage har vi, at diameteren gange pi, det er lige med det eneste, der er tilbage herover, det er omkredsen. Og så kan vi lige bytte rundt på de to sider af lighedstegnet. Og så har vi vores lille formel, at omkredsen, det er lige med pi gange diameteren. Og her byttede jeg også rundt på de her to faktorer, og det må man jo godt, fordi faktorer det er, når man ganger sammen, og når man ganger noget sammen, må man bytte rundt på rækkefølgen. Det er klart, der står det samme her og her, men det nederste, det er ligesom den måde, vi skriver det på i matematikken, og det er jo fordi pi er jo et tal, og diameteren er en variabel, fordi den står bare for noget, som vil ændre sig afhængig af cirklen. Og nu har vi vores lille formel, hvormed man beregner omkredsen af en cirkel. Og nu vil jeg ved det, eftersom radius præcist er det halve af en diameter, fordi radius udspringer fra centrum og går ud til cirkelens periferi. Så går der altså 2r, 2 gange r, er lige med 1 gange d. Det vil sige, nu kan jeg altså også skrive, at omkredsen er lige med pi gange, og i stedet for d, så kan jeg skrive 2r. Og så er det bare sådan, at når man har et tal med et talsymbol, og et tal skrevet med et flot bogstavssymbol her, så sætter man talsymbolet først. Det er igen bare kutume, det er bare noget, man har valgt. Så jeg vil lige skrive min formel op herover, at omkredsen er lige med 2 gange pi gange r, eller pi gange d. Og for resten, vi kan jo slette det der gangetegn. Fordi når der ikke står noget, er det underforstået, at der står gang. Nu har vi altså to små formler til beregning af omkredsen i cirkel. Denne her er pi gange diameteren, og denne her 2 pi gange radius. Denne her er let at huske, fordi man skal bare huske, at her står der 2 pi'er. Sådan en lille model her, som starter med noget teori. I det her tilfælde definitionen af tallet pi. Det kalder man en teoribaseret model.